tragedies and the glitch in the brain of some bitch smoking a spliff listening to this like shit. This guy's got skills, no goddamn pills for that thrill, man. Rap is our universe, rap was our birth. Rap is the way. Jeg hedder Ida, og jeg er 26 år gammel. Når jeg ikke træner, så arbejder jeg i Konkurrence- og Forbrugerstyrelsen, og jeg er uddannet sociolog. Ja, og ellers er det projekt, der fylder mest, det er vejen herfrem mod newcomers og athletic fitness. I dag, der skal jeg træne et af mine 5 pas, som jeg har i ugen. Jeg skal træne noget dødløft, noget overkrop, og så få hjem og se nogle små styrkerunder, hvor jeg har færre gentagelser, altså jeg ripper ikke ud. Til gengæld kører jeg flere runder. Jeg blev i sin tid opfordret til at stille op, og jeg snakkede så på det tidspunkt med min daværende træner om, hvad det var, jeg skulle stille op i. Og jeg kunne egentlig ikke se mig selv først med glimmer og paletter og højt opsat hår, hvilket jeg så har nu. Så jeg var sådan lidt, jeg troede ikke rigtigt, det var noget for mig. Og så fortalte han mig så om athletic fitness og hvad det gik ud på, og jeg blev meget betaget af den her performance-del, der er i det. Og det synes jeg lød vildt fedt. Så tænkte jeg, så ville jeg godt prøve. Har du lavet nogle ting tidligere, hvor du har været, hvor du har gået op i sådan en performance og fysisk udfordring, eller er det første gang, at du laver sådan noget? Det er første gang, jeg konkurrerer inden for fitnessverdenen. Man kan sige, at jeg har konkurreret hele mit liv. Altså som barn og i mine tidlige teenageår, der har jeg været konkurrencerytter, så har jeg spillet fodbold, jeg har løbet halvmaraton osv. Så det, at der eksisterer et projekt for mig i forhold til min sport, det har der altid gjort. Styrketræning har for det meste af tiden været sådan bevarende eller noget, jeg har brugt supplerende. Så er det først for et par år siden, da jeg møder min nuværende kæreste, at han egentlig begynder at introducere mig sådan til flere ledsøvelser som pull-ups og bænkpres og dødeløft osv. Og i starten var på en eller anden måde bliver jeg faktisk betaget af, hvor dårlig jeg var til det, vil jeg sige. Altså, man tænker, det ser enormt nemt ud, når andre gør det, men det var ligesom om ens krop, eller min krop, blev i hvert fald sådan lidt chokeret over, hvad var det, jeg havde gang i. Men det fascinerende var så også, hvor hurtigt den ligesom begynder at forstå øvelsen, og man ligesom den her fornemmelse af, at man bliver et med hjernet. Det er sådan, det fascinerede mig, og derfor fortsatte jeg så. Jeg tager meget en konkurrence ad gangen, vil jeg sige. Jeg drømmer om at opnå en god oplevelse til newcomers. Der er mange, jeg synes, der bruger vendingen, at jeg glæder mig til at indtage scenen. Altså jeg vil sige, for mig der indtog Dana Lynn Bailey salen til Loaded. Det tvivler jeg på, der er nogen af de 500 nye mennesker, der kan. Altså til newcomers, ikke dermed sagt, at folk har opnået kæmpe resultater, men jeg synes, altså det bare at komme derop er et stort skridt, så for mig handler det om at få en erfaring, få en oplevelse, komme ned derfra og have det godt. Det er den største ambition, synes jeg. Hvordan er den følelse at være på diæt, og hvordan har dit energiniveau været i forhold til at præstere, som er vigtigt i din disciplin, ja, samtidig med at du ligesom skal i form? Hvordan, ja, altså, hvilke oplevelser har du haft der? Jeg tror måske ikke, jeg er den bedste person at spørge i den forstand, at under min diæt, der vil jeg sige, der er vi kun reguleret i min kost én gang. Og jeg har gået én powerwalk i mit liv, og det var til en fælles teamsamling. Med det prøver jeg egentlig bare at sige, at jeg tror måske, at jeg er rimelig fint genetisk disponeret til det her. Jeg ligger meget højt kaloriemæssigt og har næsten kun HIIT-træning efter min styrketræning. Så det vil sige, at jeg har ikke oplevet et stort fald i energiniveau. Jeg har et rigtig højt humør og har stort set haft det hele vejen. Så jeg synes ikke, at det har været tærende eller opslidende at være på diæt. Der er selvfølgelig nogle udfordringer i forhold til praktik og ens familie og det sociale osv. Men jeg tror, hvis man forbereder sit bagland godt på, hvad der skal til at ske, hvilket jeg gjorde for lang tid siden, inden jeg egentlig sagde ja til at gå ind i det, så tror jeg også, man kan altså tage nogle af de ting i opløbet, som jo også er en udfordring, når man spiser meget struktureret. Kan du ikke prøve at fortælle os, hvordan du spiser nu? Hvordan ser en typisk kostdag ud? En typisk dag for mig, den ser sådan ud, at enten til morgenmad, så får jeg æg og skyr, eller også så får jeg nogle proteinpandekager, også lavet af æg og banan og havregryn. Så får jeg i løbet af dagen, sådan som mellemmåltider, får jeg gulerødder og mandler. Og ellers så til frokost og aften, det ligner meget altså hinanden. En 300 gram kartofler eller 75 gram ris, kød af en art og så grøntsager. Så har jeg selvfølgelig også den obligatoriske aftensnack i form af skyr eller
det kan være mørk chokolade eller noget andet i den stil. Så jeg ligger ret højt i kalorieindtag, og jeg får mange kulhydrater. Ja. Hvad med sådan en klassisk cheat day og sådan noget? Kører du med det nu, hvor du ligger så højt i kulhydrater, som du gør til hverdag? Hvis jeg har haft et cheat, så har det mere været, hvis min træner har sagt, hvis vi har skrevet sammen i øvrigt om den ugentlige opdatering på formen, at tag du bare et cheat i weekenden. Det tror jeg måske er sket et par gange. Men ellers har jeg haft i min kostplan, har jeg haft sådan nogle regler, eller hvad man siger, med at jeg har haft 2 timer i ugen, hvor jeg ligesom måtte vælge, at der kunne jeg spise, hvad jeg ville. Jeg har så ikke rigtig gjort det, fordi jeg har ikke rigtig vidst, hvad jeg skulle spise. Og jeg har jo heller ikke følt mig energiforladt, eller at jeg har været tæret på energi. Så jeg tror ikke, jeg har haft det der store behov, altså heller ikke cravet at spise meget af alt muligt. Så jeg har nok måske ikke været sådan benyttet mig så meget af det, nej. Det vi gør, det er, at jeg træner meget de øvelser, jeg skal. Altså det vil sige, at jeg kommer næsten ikke udenom en træning, hvor jeg ikke laver pull-ups, dips eller roer. Så det bliver ligesom sådan en... Det er et sats på, at det er en kropslig tilvænding. Altså hver gang jeg har en form for intervaltræning eller cardio, så er roning et element i det, for eksempel. Og der kan man sige, at det er jo også en måde ligesom at opnå det look. Altså det er den måde, vi ligesom cutter mig. Det er gennem højintensitetstræning. Nothing less than Nikes on, nothing but a microphone. Kick it back every time you hear the song. Spiral on my raps coming round your head like I'm snapping back and forth. Better pass the torch, you're coming up short. Fast forward to it or you're gonna start losing. I know you're feeling new to it, but get used to it. Mac Miller attitude, a Bruno Mars rapping dude, Drake.